Boxing. Отдай, гад сказал. Отдай. Thank you.
Thumbs up, Jimmy. Oh, my fucker. Så hjem der ikke, at vi gør i hovedet. Kom her, Nadja. Mungi, der var ikke. Har du så gildt ud, Gitta? Så jeg er nødt til at være nødt. Mungi, 나가자, 이제. 이제 나가자, 그만해, 이제. 엄마 지루해. 엄마 추워. 그만하자, 이제. 아주 종일 있겠다. 홍보적인가? 어머, 놀려라. 어, 괜찮아, 괜찮아, 뭐, 괜찮아. 이렇게 있으면 어떡해요. Here's Tuffy the stunt cat. Okay, ready, Tuffy? And action!